Hej, så har jeg været i gang igen. Nu har jeg været ved at lave en trappe fra vores tilbygninger op til stuen. Jeg har valgt en simpel tilgang, meget simpel måde at lave den på, som jeg vil vise jer lige om lidt, og nogle relativt billige produkter. Men I kan se med her. Ja, I må undskylde rodet, men det er jo stadigvæk en arbejdsplads. De kriterier jeg havde, det var, at det skulle matche til det her New Yorker-gulv, jeg har. De materialer, jeg har brugt, det er, jeg har købt en hel plade i en 22 mm krydsfiner. Så har jeg købt sådan nogle regler her, der er 45 x 75. Der skal man bruge to til hver trin, og så en til lige at støtte formen. Så det kommer lidt an på, hvor bred trap du skal have, hvor mange af dem du skal bruge. Og så har jeg købt en plade OSB 18 mm. Og så har jeg den herovre. Wow! Det jeg har brugt krydsfineren til, krydsfinerspladen, der lavede jeg simpelthen en form, som min trap skulle have. Den har jeg lavet 2 af, en i hver side. Så har jeg de regler, jeg snakker om, dem har jeg sat på her, 2 til hver trin. Og så er der en hernede i bunden, jeg ved ikke om I kan se den hernede. En i bunden dernede, bare lige sådan at formen ikke kan ryge sammen nede i bunden. Så har jeg skåret OSB-pladerne med en dyksav, så den bliver rigtig fin. Trin, dybden og højden, den skal helst ligge imellem 12-17 cm, maks 21 cm, fordi så bliver trinet simpelthen alt for højt, man skal træde op på. Og trædefladen her, den skal minimum være 25 cm. Og optimalt det er, at den ligger imellem 30-40 stykker. Men det kommer selvfølgelig an på, hvad trappen skal bruges til, og hvem der skal gå der på og sådan noget. Der er sådan en formel, hvad kalder man det, der hedder, at man tager 2 højder, og plusser med en anden, og plusser en trædeflade. Og så skal man gerne ende lige omkring 62 cm. Så er det efter bogen i hvert fald. Men som sagt, så har jeg fået lavet det der, og så har jeg skåret mine flader her. Og så er det bare at lægge dem på. Og så ellers sømme dem. Eller lige dem og sømme dem. Se! Så fandme godt ud. Det er ikke en trap, jeg har set før. Jeg synes bare, at det var sådan et fedt og råt produkt, det her OSB-plade. Og så er den billig. Så skal den bare lige have en gang epoxylak. Husk, at man skal på kursus, inden man bruger epoxy. Men den skal lige have en gang epoxylak. Og så tror jeg bare, at den er mega fed. Så ud og købe nogle regler og et par plader. Så er jeg bare i gang med at lave nogle trapper. Sæt i gang!